Goddag, jeg hedder Thomas Sørensen, og jeg vil dele nogle tanker i dag over det emne, der hedder Skab din egen virkelighed. Og der tages udgangspunkt i skriftstedet i Romerbrevet kapitel 12, vers 2, og det lyder sådan her. Jeres liv skal ikke styres af verdens tankegang. Lad i stedet Guds ånd forvandle jeres tanker og vaner, så I kan glæde ham ved at leve efter hans vilje som gode og modne kristne. Ja, så vi skal forandres, og vi skal følge Gud, vi skal ligesom måske gøre os bedre. Vi skal lade os have et himmelsk perspektiv. Og i dag er der mange bud på, hvordan vi gør os selv bedre, hvordan vi fremmer os selv, hvordan vi udlever os selv. Og det kan der være meget sandhed i. Vi kan nå opnå succes, og vi kan nå opnå en masse ting ved ligesom, at vi sætter vores tanker efter det, ved at vi ligesom beslutter os for, at det er det her, vi gør, det er det her, vi går efter. Og på den måde, så kan vi menneskeligt set opnå en hel masse. Det ser vi masser af eksempler på ude i livet. Men Gud, han kalder os ligesom til noget andet. Han kalder os til noget andet, end vi bare skal udleve os selv og løfte os selv. Han har nogle andre tanker med, hvad vi skal opnå, hvordan vi skal opnå vores egen virkelighed i Gud, igennem Gud. Han siger sådan her også i Bibelen, at vi skal leve et liv. Han siger, at vi er nye skabninger i Kristus, og vi er skabt til at leve et liv i en ny virkelighed. Og så står der et liv, hvor vi gør os frie af verdens tankegang. Hvor vi ikke lever efter verden igen, hvor vi ikke bare søger og sætter os selv højt, men at vi lader os forvandle og forny igennem Kristus. Og det synes jeg er nogle fantastiske tanker og en fantastisk ting, at det er ikke bare os selv, det er ikke bare at vi er alene, men at vi er en ny skabning. Og at Gud, han ligesom kan hjælpe os, han kan løfte os, og vi kan blive den her nye skabning, ikke bare med vores egen ånd og vores eget sind, men at Gud med hans ånd, at med Helligånden, så kan vi blive noget nyt og noget bedre igennem Gud. Guds tanker er højere end vores og større end vores, og heldigvis så er det ikke noget, vi selv skal opnå igen. Det er ikke bare noget, vi selv kan hive os op i nakkehorn og så opleve, jamen, ja, nu har jeg gjort det. Jeg har selv realiseret mig bare på Guds bane, bare på Guds vej, bare mod himlen i min egen kraft. Men nej, Gud siger, at han vil gå ind, og han vil hjælpe os. Han tager sig hånden og går med os, når vi følger ham, og når vi søger ham. Jamen, så er det ikke i, at vi kan prise os selv og sige, yes, jeg gør det her, jeg er god, se hvad jeg har opnået. Men nej, det er med Guds nåde og med Guds hjælp, at vi kan nå de her ting. Nej, lad i stedet Guds ånd forvandle jeres tanker og vaner. Man kan sige, vi kan jo kun lade Gud forvandle vores tanker og vaner, hvis vi lader ham gøre det. Vi skal ligesom søge ham, vi skal lade ham få plads. Men så er udfordringen, så hvordan gør vi det? Der tænker jeg, der kan vi nemt komme til kort. Der tænker jeg, at vi har en blind vinkel. Meget måske specifikt i Danmark, hvor at vi har det så godt, som vi har det. Hvor vi er så rige, som vi er. Fordi at man kan tænke, hvorfor skal jeg være afhængig af Gud? Hvorfor skal jeg søge Gud? Fordi kan jeg ikke klare mig selv? Jo, det kan du. Behøver jeg spørge Gud om det daglige brød? Og der kan man måske med selvtillid sige, at nej, det behøver jeg da ikke. Jeg behøver ikke spørge Gud og bede Gud om det daglige brød. For jeg kan da selv, jeg kan da tjene mine egne penge, jeg kan da klare mig selv. Og hvor vi så med det samme glemmer, at jamen, alt vi har fået, det har vi fået fra Gud. Vi kan ikke gøre noget i os selv, fordi det er Gud, der er skaberen, og det er Gud, der er giveren, og det er Gud, der er forsørgeren. Og det tror jeg er sådan en faldgruppe, vi nemt kan ramme i her i det land, vi bor i, vores samfund. Men der er det godt at huske, at jamen, det er Gud, der er forsørgeren, og det er ham, vi skal ligesom komme tilbage til, give tak til og søge først.
ja, men det tænker jeg, det er noget, der kan være svært. Det oplever jeg i mit eget liv, det kan være svært, fordi man har så travlt, og man glemmer at sætte ham først. Og de ting, han har lovet os, og de løfter, han har for os. Men vi skal lade ham forny os, vi skal lade ham forvandle os og give os det nye liv. Så mine tanker er, at vi skal lade vores taknemmelighed til vores far forvandle os. Vi skal lade det være et drive for at sige, jamen, alt er vi blevet givet, så hvad skylder vi ikke ham? Når vi så gør det, når vi siger Gud tak, og når vi giver til Gud, og når vi lader ham forvandle os, jamen så er det ikke bare fordi vi mister, fordi vi skal give, og vi skal være et med Gud, men nej, vi får meget mere end det, vi i forvejen har. Og vi vil opleve, at der bliver taget en byrde af vores skuldre, og vi ligesom kan blive det her nye menneske med et klart sind og med Gud med i bagagen. Så jeg vil bare slutte af med at bede en bøn. Far, jeg vil sige dig tak, fordi at du vil hjælpe os. Tak, at vi ikke behøver at klare alting selv. Tak, at vi må flytte fokus for vores eget liv og vende blikket mod dig. Tak, at du vil forvandle os, og du vil gå med os. At du vil løfte vores byrder fra os. At du vil være en far, der går ved vores side. Som vil hjælpe os, som vil støtte os, og som vil forny os. Tak for det liv, du har i vente for os, far. Jeg beder dig om, at vi må strække ud og tage imod det, og lad dit lys fylde i vores liv. Tak, at vi må tage det skridt og møde dig, far. I Jesu navn. Amen.